Ja, så sidder jeg her sammen med Lars Høgh. Velkommen til. Tak, Thors. Det er sådan, at jeg har inviteret Lars Høgh, kan man ikke sige i studiet, men i hvert fald på Fodboldfabrikken. Kan du bare lige kort fortælle, hvor er det, vi sidder henne? Ja, vi sidder jo i Fodboldfabrikken, som vi startede inde i Kødbyen i København for snart en del år siden. Jeg tror, det er 10 år siden. Og da vi fandt ud af, at det var folk glade for, så skulle vi finde et sted i Odense også, hvor vi kunne lave et godt sted at komme og... Ja. Hvor odenseanerne kunne spille noget fedt fodbold. Og det fandt vi hernede på havnen, så vi er jo vant til to af siderne og den fedeste beliggenhed her i en gammel lagerhal. Ja. Så der er virkelig blevet driblet og scoret mange mål her. Og du har også spillet et par gange? Sindssygt meget. Ja, jeg har spillet her rigtig meget. Og jeg har faktisk også spillet med og mod dig i de her fodboldfabrikker. Det er pisse sjovt. Det er et sjovt spil, så det kan vi godt anbefale. Kom en tur forbi fodboldfabrikken, enten i København, Odense eller Aarhus. Så vi sidder her, og det er sådan, at vi har en forhistorie. Fordi vi har kendt hinanden i mange år. Det har vi. Og man kan sige, at temaet for den her seance og den her snak, som vi skal have i dag, den havde jeg tænkt mig at skulle være omkring rollemodeller. Ja. Og jeg vil kort forklare, hvorfor. Altså, El Cambio Academy, det skal siges, at du er også en del af El Cambio på siden som ambassadør. Jeg er grundlægger af El Cambio. Der handler det stort set kun om det her at skabe rollemodeller. For mig og for hele El Cambio, der er det ikke nok, at der er en spiller, der ender med at spille på Odense Stadion og underholde en masse mennesker. Det handler rigtig meget om, hvad han bruger sin position til. Hvor meget har du været bevidst omkring det, og man kan sige, skabe dig et image, og så bruge det konstruktivt, positivt? Jeg ved ikke, hvor bevidst jeg har været. Altså, nu spiller jeg så mange år, jeg nåede jo både at være 17 år og være 41. Så der er jo forskel på, hvordan man tænker som 17-årig, og som 41-årig, og anfører. Og den mest hvordan tænkte du som 17-årig, da du kom op? Det var en anden tid jo. Det var en helt anden tid jo. Ja. Altså, det var et spørgsmål om, altså fodbold var bare en hobby jo. Og noget, jeg synes, jamen, det gik meget fint, og jeg var ikke engang klar over, at jeg var specielt god til det. Altså, jeg synes, det var lige sjovt at drikke bajer og kysse pigerne jo. Mm. Så da Richard Møller Nielsen kommer og tilbyder mig året efter min debutkamp, om jeg vil have en kontrakt i klubben, og meget beæret over at skulle sige det, og jeg så siger, det skal jeg sgu lige tænke over. Der var han jo ved at tætte det mål, vi bare, fordi han troede, det var selvfølgelig. Selvfølgelig vil man det som ung mand, men der var jeg jo slet ikke. Ja. Men havde du ikke nogen rollemodeller på det tidspunkt, som du ligesom kunne sige, det der vil jeg gerne arbejde i retning af? Nej, fordi det var en anden tid, som sagt. Altså, vi levede jo lige så meget med fest og gang i den, som vi levede for fodbolden. Det var bare en hobby. Og ja, men den sjoveste episode, jeg har haft med fodbold, var, at jeg blev fynsmester som juniorspiller. Det er lige før det sjoveste stadigvæk. Så det fortæller også lidt om, hvis man skaber nogle rammer. Hvorfor var det så sjovt? Jo, men det var et kammeratskab og en hold og en dygtig træner, der kunne samle os til det der. Så det var ikke sådan åbenlyst for mig, at jeg skulle gå den vej. Der var to ting i det. Et, det var, at jeg synes, det var pissefedt at have det liv med mine venner og der, hvor jeg var. Mm. Og der vidste jeg godt, det skulle jeg jo sælge lidt ud af, hvis jeg skulle investere i fodbolden, som stadigvæk ikke var på det der niveau, som det er i dag. Så jeg skulle lige overveje det lidt, om det var det, jeg ville. Plus, så var jeg slet ikke klar over, at jeg var god jo. Altså, jeg vidste ikke jo. Så... Der er jo rigtig mange i den her generation, som vi er en del af i dag, som måske tror, at de er bedre, end de egentlig er, og har sådan et fuldstændig andet mindset. Kan du se, der er nogle strømninger den vej? Eller? Nej, men altså... Eller var det bare dig som person, som var lidt altså, det er jo mig som person, som er sådan, at jeg tænker, at jeg er sgu ikke så god. Altså. Der er andre, der er bedre, og jeg tror slet ikke, det var det niveau, jeg kunne spille på. Alt det har man så set senere. Jeg var faktisk god, det kan jeg også se i dem, jeg arbejder med. Jeg var god. Men var du beskeden dengang? Ser du dig selv som beskeden? Eller? Nej, det var mere min natur. Jo. Det var det, jeg kæmpede mod. Jo. Jeg kæmpede jo mod at bevise over for mig selv, at jeg var god nok. Jo. Altså, ja. Så der var været en tvivl? Nej, jeg var ikke bevidst om det, og det er jo sådan, jeg er indrettet. Jo. Og det er sådan, jeg var, og det er jo det, jeg har kæmpet med, som andre har noget andet at kæmpe med. Det, jeg skulle kæmpe med, det var at være klar over selv, jeg var god nok. Ja. Og det finder man så ud af på et eller andet tidspunkt. Jamen, det ser jeg sgu da meget fornuftigt ud. Jeg fik jo et kæmpe chok, da jeg blev udtaget til U21-landsholdet. Det måtte være en fejl, tænkte jeg. Det kan ikke være så meget. Ja, ja. Altså, sådan var min tankegang jo. Og det lærer du jo at arbejde med, den mentale side af det. Ikke? Og bruger det som en driver og en støtte og en eller anden underlig ven, du slæber med dig igennem livet, som gør, at du bliver bedre og bedre til det, du laver, fordi det også er noget, der gør dig dygtigere. Men tror du også, den personlighed og det her lidt ydmyge jeg, hvis du kan sige det sådan, beskedende måske, manglende tro lidt på evner, har følt med dig hele vejen igennem? For der sker jo det, efter en 10-15 år, der bliver du jo rigtig dygtig og får en god karriere. Ja, ja. Nå, jamen, det er heller ikke, fordi det behøves forhindre en i at komme der eller at bevise det. Det er mere...
som vi er indrettet som mennesker, tror jeg, som vi føler, og den kulturelle baggrund, vi har, at vi ender et eller andet sted, ikke? Og så skal du slås med det på den ene eller anden måde. Altså, jeg har været glad for min måde at bearbejde fejl og have min egen position i det. Det har jo skabt det liv, jeg har fået. Og jeg kan gerne sige, at jeg har et pissefedt liv, hvor fodbolden har været et omdrejningspunkt, og stadigvæk er det, hvilket jeg aldrig havde troet, men det er det stadigvæk. Og det kan jeg takke den indgang og den mentale indgang til det, jeg havde også. Fordi hvis jeg ikke havde det, så tror jeg ikke, jeg var kommet så langt. Plus så havde jeg så heller ikke lært de mørke sider, som der også er, når man laver fejl og ikke spiller godt, og ikke tro på egen evne og alt det der. Der kommer der ud nogle kroge, hvor den, som ikke tænker sådan, ikke kommer ud. Ja. Og det har jo hjulpet mig i min coaching, i hvert fald efterfølgende. Ja. Har været der. Ja, for nu siger du efterfølgende. Det er jo så også efter din karriere, at vi to lærer hinanden at kende. Ja. Og det er jo blandt andet derfor, jeg har inviteret dig her på bænken på fodboldbrikken. Det er jo fordi, at vi rundede efter din karriere, som sagt, så begynder vi at arbejde sammen og lave nogle forskellige ting. Og jeg ved også, at da du bliver syg for et par år siden, der slår det mig meget hårdt. Jeg er ude i Afrika, jeg er på El Campio, og det kan jeg slet ikke forstå, at det, der er ved at ske herhjemme. Nej. Og jeg kunne faktisk heller ikke lige forstå i det sekund, at det rørte mig så dybt. Nej. Det har jeg aldrig prøvet før. Og så spekulerede jeg over det og talte med min familie om, hvad søren er det, der er på spil for mig. Hvorfor er det så voldsomt? Og så tænker jeg tilbage, og der har helt sikkert i mine teenageår og mine børneår, der har været nogen, der har været gode ved mig og guidet mig i en retning. Men der er ingen tvivl om, at da jeg møder dig, da jeg er 20 år, der har du en faglighed, høj faglighed inden for dit fag, og det kan jeg godt lære af, men vi nåede lige også at snakke om det, inden vi gik på her. Det er mere den måde, du var på. Måden, du tog dig af mig som ung fyr. Måden, du var omkring andre folk, når jeg havde jo alle radar. Jeg havde radar på. Ja, jeg kigger jo på, hvad fanden foregår det her? Hvordan skal jeg blive voksen i det her? Ja. Dengang var jeg ikke så bevidst om det. Nej. Men der er ingen tvivl om, jeg så, at du behandlede folk med respekt, og det var lige meget, hvem du mødte. Og den historie går igen og igen i det danske land. Det er det, du er specielt kendt for, vil jeg gerne tilstå. Eller ikke tilstå, vil jeg gerne skrive under på. Ja. Hvad er det for nogle værdier, man skal bringe med sig, og hvordan kan du forblive dig selv i det fodboldmiljø? For vi ved alle sammen godt, hvordan fodboldmiljøet kan være, på godt og ondt, men du har forblivet dig selv, ser det ud som om. Hvad er det, der skal til? Ja, det er jo svært, når jeg ikke har prøvet det andet jo. Altså, jeg er jo mig, og det er jo det, jeg er. Så, men når man kigger på det ovenfra, og specielt i situationer, man bliver rigtig alvorligt syg, ikke? Hvor man ved ikke, om man dør om 3 måneder eller et halvt år, eller, så er det klart, så bliver tænkt lidt tydeligere selvfølgelig også. Og samtidig vil jeg sige, for så kommer der så oveni alle de tilkendegivelser, man får. Og der er fodboldverden virkelig fed og speciel, og så er det fandme ligegyldigt, om det er gul, blå, grøn eller strivet. Altså, du får fra alle vinkler af. Altså, selvom jeg har været i Brøndby i 3 år, denne omgang 4 år tidligere, så 7 år samlet, så får jeg også trøje fra FCK med underskrifter og gode bedringer. Det er fucking ligegyldigt, ikke? Og Brøndby har været... Jamen, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Hvad fortæller det dig, Lars, når du sidder derhjemme, og det er rigtig hårdt derhjemme, at der foregår de ting rundt omkring i Danmark? Nå, men det er det, jeg siger, at det fodbolden kan jo. Altså, der er alle de der klubfarver og grænser, og det der, de bliver bare visket ud. Og der har man sådan en community på en eller anden måde, som bare bakker op om noget. Og så ved jeg godt, så falder det også tilbage på, hvordan jeg har opført mig selvfølgelig. Altså, det ved jeg også godt, det er også bevidst om. Og der bliver jeg jo nærmest overvældet, når jeg ser, at jeg får så mange tilkendegivelser. Og uden overhovedet nogen sammenligning, skal jeg lige pointere, så døde Kim Larsen faktisk en måned efter, at jeg fik min sygdom. Og alle de tilkendegivelser, jeg fik, det er noget, han jo aldrig oplevede, faktisk. Og det er jo sådan et billede for mig, som var sådan meget kraftigt på, det giver dig en eller anden, du har et ansvar her, at du får al det her kærlighed fra folk rundt i landet, det skal du bruge til et eller andet. Altså, og så lige se Kim, som hvor hele landet står op og synger og fakler og alt det der. Det har jo kæft, for skulle han have set det der, ikke? Ja. Og det kan godt være, at han har sagt sådan noget lort, det giver ikke se. Det er jo sådan, ham, sådan en mand, ikke? Ja, ja. Men ja, altså, det blev bare sat så kraftigt i kontrast til det, jeg oplevede. Jeg var jo observant til min egen begravelse på en eller anden måde, på den måde, fordi jeg fik altid tilkendegivelser. Men det brugte jeg jo så positivt, fordi det forpligter, tænker jeg. Det forpligter, fordi der er så mange, der gerne vil vide, hvordan det går mig. Der er så mange, der ønsker mig det godt. Skal du fandme også blive rask. Ja. Altså, så må du fandme gøre alt for at blive rask. Ja. Altså, og jeg kommer lige ud fra sygehus nu, og altså, vi snakker ikke om, at jeg skal være rask, fordi det er for stort et ord, fordi det er en voldsom sygdom, den her. Men bare det, man selv har den der, det man går efter, så kommer man i hvert fald den rigtige retning.
og den der støtte, som du er inde på, som også har løftet dig i den retning, at du kan mærke, at kærligheden den kommer. Jamen helt sikkert, og det brugte jeg positivt. Altså helt sikkert. Selvfølgelig min familie er aller, vigtigst i det her, men det andet det er også så voldsomt. Altså, Brøndby står med banner, hvor der står god bedring, Lars, og Sorninger var fantastisk. Ja, ja. Alle spillerne var fantastiske i det der. OB's fans også. OB's fans var fantastiske også med banner og sådan noget. Ikke? Altså. Men det er da så vel ondt, fordi at, jeg er sikker på, at du har sat dit aftryk på en helt bestemt måde, som jeg er inde på til at starte med, i forhold til at være omgængelig med alle. Ja. Og jeg tror, da jeg er 20 år, der ser jeg netop det her, og jeg tror, det er det, der blandt andet har formet El Campio i dag. Fordi jeg var, som mange er og var, egocentreret, var opmærksom på mig selv, hvordan kunne jeg stige i grader osv. Samtidig så ser jeg dig, og der kan du så sige, du har skabt dig en position. Jeg prøver at kravle op af stigen på det tidspunkt, men du har skabt dig en position, og derop, der kan du så lyse og egentlig vise for os andre, hvordan skal vi egentlig opføre os. Jeg tror, det tør jeg godt at sige også til kameraet og til dig, at jeg opfører mig langt bedre i dag, blandt andet fordi jeg så en rollemodel, der viste mig, hvordan man skal være, når man har en position i livet. Ja. Der er rigtig mange, der ikke tager sig den situation og position alvorligt. Ja, man er bare forskellige mennesker, og jeg vil sige, jamen, altså, det har været min måde, og jeg er jo sindssygt taknemmelig for min forældres opdragelse af mig og min søster. Ja. Og min søster er også et dejligt menneske, ikke altså? Så det er jeg jo sindssygt taknemmelig for, fordi det har jo givet mig det liv, jeg har fået med de kæmpe muligheder. Jeg er jo sindssygt privilegeret, ikke? For det første kommer jeg af en god familie, så kunne jeg så spille fodbold. Altså, det er jo sådan en talent, det vidste man ikke, og jeg vidste engang, at jeg var god til det, men det var jeg så. Ja. Og lige pludselig kan man leve af det også, og at det hele liv, man får lue for sig. Ikke? Altså. Er det fordi, du har været meget taknemmelig undervejs også, at du ikke har følt, at det er noget, man skal tage for givet? Nej, det tror jeg sgu ikke. Taknemmeligheden er kommet senere. Ja. Altså, jeg var sgu bare ung og lige så vild som alle andre, og hvis folk vidste, hvad jeg lavede, altså den tid, det skal jeg sgu ikke fortælle her, når I har alle de unger, der skal blive dygtige, fordi det er... Det var ikke den vej, man skulle gå, men det var sådan, man gjorde dengang. Ikke? Altså, vi gik sgu meget i byen og drak masser af øl og gjorde alt røg smøg og alt det, man ikke skulle gøre. Ja. Men jeg vil ikke have været der foruden, fordi det var den sjoveste, virkelig sjove tid, hvor det så langsomt gik over i det der hov. Nu begynder der, så det er debuteret i 77 at være amatør. I 78 bliver der semiprofessionalisme. Det vil sige, alle fik i OB ganske næve 1200 kroner hver. Det var lønnen om måneden. Og det var alle sammen, selv den store stjerne, Allan Hansen og mig, vi fik det samme. Ikke? Ja. Det var helt naivt. Det var for en år efter, der blev det splittet i atomer, fordi så kommer nierne ind og tilbyder nogle flere penge, og så lige pludselig bliver det, så alle får forskellige lønninger og alt det der. Men så startede den der halvprofessionalisme, ikke? Og sidenhen kom så fuldprofessionalisme, og jamen, så gik det jo bare sådan, ikke? Og der var jeg jo på, der var jeg jo hooked på det, og der var det jo. Mm. Og så levede jeg seriøst og alt det der, ikke? Så det var sådan mere i starten, ikke? Men jeg synes, det der også skinner igennem med dig og det, jeg har lært, og det, jeg ønsker selv at gøre, det er at være omgængelig, men stadigvæk enormt ambitiøs. Fordi lige nu har vi brugt den første tid på at snakke om personen Lars og det forhold, vi har haft osv. Men du er ekstremt ambitiøs på dine egne og dine, i det her tilfælde, målmænds vegne. Yeah. Når du har været involveret i nogle projekter omkring mig, du har været utrolig ambitiøs. Og det synes jeg bare er rigtig interessant, det her med at være omgængelig samtidig med at være ambitiøs. Og den balance, har du gjort tanker omkring den balance? Ja, jamen, det er jo så meget. Altså, jeg har også taget noget uddannelse i coaching, noget NLP og noget kognitiv coaching. Og nu siden 2003 været selvstændig med det. På et marked, der ikke er set før jo. Mm. Altså, jeg vil skabe mig et fodboldliv, hvor jeg ikke var afhængig af fodbolden, som jeg havde været i 25 år i træningsdragt og bestemt efter, vi spiller lørdag, søndag, mandag, eller hvor fanden vi spiller. Mm. Der vil jeg gerne have lidt mere kontrol over mit eget liv, fordi jeg også er en familiemand. Jeg er jo ikke, altså, og nu skal det ikke lytte, men man kalder det fodboldtosser, nogen der kun er i fodbolden. Ja. Og det har jeg jo aldrig været. Så derfor skulle jeg skabe en eller anden ramme, hvor jeg kunne lave min passion, lave det, jeg var dygtig til. Og så samtidig have et familieliv, som jeg kunne styre en lille smule selv. Mm. Og det har jeg så kun med mit firma siden 2003, ikke? Hvor jeg arbejder med klubber og målmænd, de bedste keeper og alt det der, landshold og sådan noget, og ord og alle de der ting. Så super fedt. Og det vil sige, at jeg kan navigere det, og samtidig have, Tina og jeg kan tage 4 dage til Sardinien, hvis det er, vi vil det. Det kan jeg faktisk få passet ind, og så kan jeg stadigvæk passe mit arbejde der. Så det har jo blevet helt, men og det har jeg jo selv lavet, kan man sige, det koncept. Yeah. Og det er jo egentlig stolt over, at jeg i dag, og det var sjovt, jeg snakkede med Julemand også, han sagde, det fandme imponerende, at du har lavet noget, som ingen andre har gjort, altså, og hvor du sidder og du kan styre det selv. Vi andre er underlagt alt muligt i vores jobs jo. Ja, du har gjort det i mange år nu. Det er mange år, ikke? Og det er bare fedt jo. Og det udvikler sig hele tiden. Nu sidder vi i en fodboldfabrik. Det er jeg sgu da ikke vidst, vi skulle sidde på nogle indendørs kunstbaner, og man kunne lege ud af. Men nu er du selv inde på det her med, at der er nogen, der lever i en fodboldboble alene, hvor du har flere bobler. Er det en af grundene til, tror du også, at du ikke er så enstrenget, at du kan rumme forskellige ting og mennesker? Ja, men nu er jeg ikke, jeg skal ikke træde på de der, fordi at, altså, der er jo mange, som er
som kan man sige, fodboldtosser, som er i det der hele tiden. Og det har jeg bare kunne mærke, det skulle jeg ikke. Jeg kan blive den bedste coach for de keeper, hvis jeg også har et andet ved siden. Hvis jeg kun var i fodboldverden, så tror jeg ikke, jeg kunne levere så meget, som jeg skal. Så det er sådan min indgang til det. Og så er der andre, der bare skal være i det hele tiden. Altså, jeg kan huske, jeg snakker meget med Morten Olsen også, i alle de gode år, vi havde på landsholdet, hvor han også siger, at man træner i dag af nutidens sømænd, ikke, som tager rundt, og de bliver skilt jo, altså, og familien bliver splittet, fordi jamen, det er bare jobbet, der styrer, hvor jeg er henne. Ikke? Og det har han jo lidt ret i, og det, jeg har ikke lyst til at være den der fodboldens sømand. Nej. Og det har Morten jo egentlig heller ikke, og heldigvis, de holder sammen, ham og Mirage og alt det der. Men det er, der er satme høje skilsmisserater på de der, der tager topjobsene og alt det der. Så, og det er ikke den del, jeg vil være. Jeg vil gerne have familien og alt det der. Så når du ser tilbage på dit professionelle liv efter fodbolden som aktiv, så har det været den rigtige måde at bygge det op for dig på? Du har været involveret sammen med Brian Laudrup blandt andet i nogle projekter. Og ja, vi har haft 10 rigtig gode år med talentudvikling. Og, ja. Jo, men helt sikkert. Altså, det er jo sådan, som vi sagde lige kort og snart, når man sådan kigger tilbage. Det er jo helt sindssygt, hvad vi har været ind over. Ikke at det har været sådan epokegørende, men det har bare været, det har hele tiden været nye veje på en eller anden måde, vi har gået. Det er det. Og det har fandme været sjovt. Og så får man lige pludselig sådan et skulderklap flere. Altså, så siger Pierre Emil Højbjerg fra landsholdet, det var sgu da, jeg har lavet de der Laudrup Høgh-turneringer. Ja, ja. Der var han med. Ja, mig og Josef var med, og det var Pione, der vandt op i Midtjylland i en jongleringskonkurrence og sådan noget. Jamen, så har vi alligevel haft en lille del af den der glæde, som vi ville skabe i fodbolden. Det var jo glæden, vi ville genskabe. Ja. Og der må vi sige, at vi kom jo ind på et tidspunkt, hvor der måske var for mange ambitioner i klubberne, så de skulle vinde hele fra lilleputter op. Hvor vi ligesom gik ind, det er bolden, vi skal have fat i. Vi skal have højere bolden og glæden og boldberøring og alt det der. Og det har man jo kommet efter, og det er ikke os, der har sat skub i det, men vi var bare måske nogle af de første, der ligesom tog fat i det. Vi udviklede jo med dig som hovedkraft en street-turnering, som var en lokal københavnerbegivenhed inde på Israels Plads for 6 hold, til at strække sig ud over hele landet, ikke, med 16 byer, ikke, altså, da det var størst. Ja. Så på den måde, plus så lavede vi Laudrup Høgh TV også. Lige pludselig kom jeg mødte Gavde, ham der var med til at lave det der, ikke, altså. Vi laver altså. Ja, så du er kommet rigtig mange forskellige steder hen, hvor jeg også hører dig samtidig sige, jamen du tager ikke noget for dem, som bliver i fodboldverdenen og lever det liv. Du har valgt et andet, fordi du måske bare har andre interesser også. Jamen, jeg tror, det er der udvikling af mennesker jo af. Egentlig, jamen, det er så er jeg så heldig, at jeg har et middel, og det er sådan en rund kugle, man kan trille hen til nogen, så de gider spark til den, ikke? Ja. Og de kan faktisk ikke lade være. Ja. Og det ved jeg nu om. Ja. Så på den måde kan jeg jo være med til, og det har faktisk været mit eget sådan personlige ambition, da jeg stoppede med at spille, det var egentlig at bevise, at fodbolden er andet end et sådan lidt halvprimitivt spil for mænd i shorts. Altså, at det faktisk er et middel til alt muligt, som vi snakker om, at fodbolden er den eneste verdensomspændende sport, kan forene mennesker, som måske kun musik kan ellers. Ikke? Altså, og det mener jeg, at vi har et ansvar for, og der kan røve tilbage til rollemodellen måske. Ja. Det synes jeg, at man har et ansvar for, når man nu er blevet tilsmilt med et eller andet talent inden for det, og har en platform, man kan stå på. At man så bruger det middel, der er i det, til at skubbe fodbolden op på der, hvor det hører hjemme. Så det ikke bliver sådan noget, som folk husker, at først er anvælger i skolen, hvor den ene står tilbage. Alt det der frygtelige, der også er i fodbold. Der er også mange, der bliver ekskluderet i fodbolden, og det er jo sådan nogle ting, vi også kan gøre noget ved. Ikke? Altså det minder mig kun om El Campio Academy i Uganda, hvordan vi prøver at skabe et elitemiljø, som både er enormt krævende, men også er fyldt med kærlighed, med sjov og med grin. Hvor det håber jeg i hvert fald er noget af det, som vi kan bringe til vores ugandiske spillere. Ja. Hvad tror du, det kan gøre for et miljø, at hvor det ikke kun er tunnelsyn, hvor vi kun kigger på, jeg skal have forbedret min venstreskøjte, men alle de der ting, men hvordan ser du det, at man kan skabe, vi lavede jo i gamle dage også Laudrup og Høgh Pro Camp, hvor vi kiggede rigtig meget på, hvordan kan vi skabe glæde? Ja, i en professionel verden på en anden måde. Ikke? Altså. Hvor den kan godt være hård. Normalt. Ja, for det var hårdt. De trænede 10 gange på en uge, de aldrig trænet så hårdt. Frederik Rønner var med dengang, ikke? Og ham er jo helt tæt på i dag, ikke? Og han husker det stadigvæk som den fedeste oplevelse og motivation til, og ikke at han siger, det er derfor, han står der i dag, men det var da en del af hele den samlede park, han var igennem. Og det synes jeg, vi lykkedes rigtig godt med. Og det var sgu andre veje, vi gik der. Det var netop det der med at røre bolden meget. Det var at springe noget af det kedelige over, men få den der glæde ind i sporten. Og vi så nogen, der strålede jo. Ja. Og lige pludselig fandt det der, og man har slet ikke set ham i mængden, lige pludselig lyste han bare. Og så står han med den her Ronaldinho-trøje, eller så kørte det bare. Men en ting, det er øvelserne. Hvad tror du, at atmosfæren, men hvad er det, der skal gøres for en atmosfære? Og mange gange er det vel lederne, der skal lægge de grundsten til en god atmosfære. Hvad skal der til? Jo, det synes jeg da egentlig, vi havde beskrevet jo allerede på Pro Camp.
Altså det glæder sig, det drejer sig om glæden. Det drejer sig om, at vi har det godt sammen som team. Mm. Som os, der skal være der for dem. Hele staff skal være, de skal være glade ved det her. Ja. Det er os, der skal udstråle den glæde. Det skal de se hele tiden, når vi er der. Men hvordan, Lars, lige der, hvordan fik, nu var det Brian Laudrup og dig, der stod for det dengang. Hvordan gjorde I os, resten af staff? Altså du henter mig faktisk ind til at starte med, at jeg skulle flytte kejler og vaske tøj. Ja, ja. Det var der, jeg startede. Ja. Men hvordan gjorde du os glade? Er du bevidst om, hvad du gør for at gøre mig glad og motiveret? Ja, det synes jeg. Altså, jo, det synes jeg nok, vi er. Altså, for det var jeg. Ja, jamen, det handler jo om, at vi selvfølgelig kender hinanden, og jeg kender dine styrker og svagheder, og, mm. og altså, så er det jo bare en del af min coaching i hvert fald, det er at motivere jo. Altså, mm. det handler om motivation jo. Og bare sådan en lille ting, som jeg synes var vigtigt, som jeg førte ind, at sige, at vi skal undgå negationer, og undgå negationer er en negation i sig selv, men altså, at du i stedet for påpeger, hvad man kan gøre af gode, positive ting foran dig, i stedet for at dykke tilbage og sige, at det der må du ikke. Mm. Fordi så går dine tanker tilbage til, at du lige har gjort, som ikke var godt, og så mm. falder du allerede i niveau, og så giver det også en anden stemning i atmosfære. Hvis du hele tiden undgår negationer i træning, så får du altså løftet et eller andet godt niveau på det der atmosfære. Og vi havde jo de her trøjer, så vi ville jo gerne... Trøjerne var en del af det. Også jo... belønning, ikke? Hvad var det, vi havde? Vi havde bufongen, men hvad var det sådan en trøje? Ja, vi havde mange forskellige. Ronaldo. Nøjer, og vi har haft alle. Hvor vi præmierer de enkelte spillere, for hvis de laver et lækkert mål detalje, eller detalje. Ikke fordi de vinder, men fordi de laver... Og der... Eller en god træning kunne det også være, hvor han var markant god den dag, hvor han lavede nogle fede ting, ikke? Altså... Jamen det er nemlig det, fordi det jeg godt kunne lide ved dengang, og jeg har taget med ud til El Campio, det er det her med detaljen, fordi at hvis du præmierer ham alene for at være god, så vil mange spillere jo netop vise sig fra deres bedste side, hvor jeg synes, at vi prøvede at komme ind og arbejde med, udfordre det og lave fejl og at tillade det. Og deri, der skaber vi så fejl var jo 100% tilladt. Masser af fejl måtte de gerne lave. Bliv ved. Altså det er jo der, du kommer videre, og du egentlig gør det nemmere for dig selv næste gang, når du skal udfordre. Fordi der er ikke nogen straf på det. Normalt plejer du at høre udefra, for nu skal du kraftigt spille den bold, ikke? Mm. Så, jeg tror, det var sådan, jeg selv sad i mit eget job under jer. Det var, at jeg følte, bare giv den gas, Thomas, vi har tillid til det. Jeg tror faktisk, det er en af... Du kender mine styrker og svagheder, ja, men der var masser af tillid. Ja, tillid var der. Jeg var meget, meget ung, og alligevel så gav jeg mig bare sag, Thomas, kør med det der. Og så kan jeg også godt huske, når jeg så ikke lykkedes med nogle ting, jeg kan godt huske og i mit hoved, når jeg spiller filmen nu her, hvordan dig og Brian godt kunne være skuffet, når I kom ind på kontoret, og jeg skulle fremlægge årsregnskabet. Ja. Det var ikke ligesom det var. Så, men, det var ikke din styrke dengang. Ja. Nej, det er det heller ikke rigtigt i dag. Men det er bare... Det kan jeg nok ikke ændre sig. Jeg har heldigvis fået nogen til at kigge på det. Ja, det men det er bare for at fortælle, at du sætter også krav, og du viser også skuffelse, og du viser også, at det er sgu ikke i orden. Det skal vi gøre bedre. Ja. Ja. Det tændte jeg lidt på. Det synes jeg faktisk var i orden. Ja, det er, fordi der var kærlighed. Fordi det handler om at sætte nogle rammer op, jo. Altså, så du kender præmissen. Mm. Hvis de ikke er sat op, så bliver det jo svært at agere. Så kan vi jo ikke tillade os bagefter at sige, at du fuldfører det ikke, det vi aftaler. Nej. For jeg siger, der er altid to ting, vi kan skælde ud over. Folk ikke gider, eller folk ikke overholder aftalerne. Mm. Det er de eneste to ting, du faktisk kan tillade dig at skælde ud over. At folk laver en fejl på banen, eller laver en fejl i Laudrup Høg, det skal du sgu ikke have skælde ud for. Mm. Men hvis du ikke overholder aftalen, eller hvis du ikke gider, hvis du er dårlig, det var du nu sjældent. Men altså, og det der med at overholde aftalen, det var sgu mere, fordi du ikke lide det der. Det var da også røvkældigt, det der. Ja. Kender det godt. Det kunne vi også have set som leder og sige, at det der tager vi lige fra dig. Ja. Vi sætter en revisor på halvanden time hver uge eller et eller andet, og så havde det måske spillet lidt bedre. Men altså, ja, sådan er det. Men det har du ret i. Så for at afslutte den her snak, så hører jeg, når vi snakker om rollemodeller, at du har vokset op i et bestemt miljø. Du har haft antennerne ude for forskellige ting, ikke alene på fodbolden. Du har været bevidst omkring din ledelse senere hen, og du er meget optaget af det at hjælpe, udvikle, motivere. Du har taget coachingkurser. Du har også lavet rigtig mange andre ting, altså som fodboldfabrikken, Laudrup Høg. Du har været mange steder rundt omkring. Og samtidig har du fået et enormt følgeskab og meget taknemmelig for den store opbakning, du har fået på bagkanten her. Ja. Jamen jeg vil sige, at jeg synes, at det der med rolle... Jeg havde jo også idoler jo. Mm. Altså jeg havde jo... Gordon Banks, Pelé og Bobby Charlton hængende på min væg, vågnede op til hver morgen. Ikke? Altså, det har betydet noget for mig, det der. Jeg havde Mogens Terkelsen, der var landsholdsmålmand for OB. Fantastisk fyr, lever den dag i dag. Fantastisk spiller fodbold ned på OB stadigvæk. Og han nærmer sig de 80. Altså. Ja. Fantastisk målmand, jo. Virkelig. Han var skolelærer, og han kom på min skole, hvor jeg var på Sandrumskolen. Mm. Og det var netop det, Mogens gjorde, fordi Mogens kom. Og så hilste han lige på mig, og jeg stod og ventede, jeg stod og trippede, og Mogens Terkelsen kom, og jeg kunne se ham blandt de andre, der kom fra i deres rugbrød, og han hoppede ud, og han ser mig sikkert ikke, du ved, hvor man er som dreng, ikke? Ja. Men Mogens han så mig jo og hilste jo, og hvor går det, Lars, at tog mig, og jeg var jo pavestolt jo. Altså, det har jo påvirket mig. 100%. Tror du, han gjorde det, som jeg har set dig gøre? Altså, ja, det, altså det, han var sådan også, Mogens var også sådan.
Og det kunne du godt tabe ind i. Det har inspireret mig. Det er der ingen tvivl om. Så det fortæller igen, at det kan gå i generationer, at vi, hvis vi opfører os pænt, og hvis vi gør noget gode ting, så går det igennem generationer. For mig, altså, jeg ser det jo som en klar forpligtelse, når man har fået det talent. Mm. Altså prøv at høre, alle har et forhold til fodbold. Alle får den der bold placeret foran sig af farmand og siger, kom nu, skal du lige drible det? Mm. Og han kan ikke skide drengen. Prøv nu, kom nu, du. Og han bliver ved, han sparker helvede til. Så de kommer også igennem nogle nederlag, som er frygtelige. Jeg har sat med mødt mange mennesker, jeg skal ud i biografen med en i dag, han er godsejer. Han hader jo fodbold. Ja. Lars, for helvede, jeg kunne jo ikke noget. Og jeg var helt væk jo, fordi jeg kunne ikke en skid, og det var det, de andre kunne. Ja. Og jeg hader den der sport, fordi han har haft så mange dårlige oplevelser med det. Han var ikke og det skal vi jo tænke på. Ja. Og os, der så kan det, vi har jo så et ekstra ansvar for at netop gøre de ting der. For jeg kan netop huske, der var også en på OB's hold, som jeg faktisk kom ret tæt på, som aldrig hilste, som jeg synes var en pissegod spiller. Mm. Jeg håber, at han hilste, men han hilste aldrig på mig, hvor Mogens gjorde det. Mm. Og det satte sig jo også fast. Yeah. Så jeg kan huske, når jeg gik af gågaden, da jeg spillede, så kunne jeg jo godt se, at der kommer en far med hans dreng dernede, og han har set det mig. Yeah. Jeg kan jo vælge at gå forbi, jeg kan også bare vælge at sige hej. Det var ikke så svært. For du vidste godt, hvad det han gjorde med dig, da du var lille. Han stod reddet. Nej, det tænker jeg ikke lige der, men det har måske inspireret. Så det altså, ligger inde i maven på dig, at du ved, hvordan du selv oplevede det? Jeg kunne bedre lige at Mogens Terkelsen hilser end ham den 18. Ikke gør det i hvert fald. Ja. Og jeg ved bare, at det er sådan en lille gestus, som ikke koster mig noget at hilse på ham. Og både ham og faren har det. Nu siger du til selv, det koster ikke dig noget. Tror du, der er mange, der tænker, det koster mig noget? Nej, men så... Altså, det tror jeg. Jeg tror godt, der kan gå noget af en ved at gå rundt og hilse, som du altid har gjort. Altså... Jeg tror, det er sådan noget, man skal beslutte jo. Mm, altså, det skal man beslutte med sig selv. Og jeg vil sige, jeg oplever, nu kan vi tage det danske landshold, som er toppen af toppen, ikke? Altså, jeg kan ikke finde ret mange der, som ikke er gode nok til det der. Nej. Jeg kan ikke finde en, der siger, han skal sgu lige have et spark over. De alle sammen er fandme gode. Det er de sgu. Så jeg tror også, der er kommet en ny bølge af unge mennesker, som godt er klar over, at det de gør, det er der sikkert mange, der gerne ville. Og det er sindssygt privilegeret, så de skal også ofre noget på den der konto der, ikke? Altså. Og så er der så det med at opføre sig rigtigt og alt det der, altså for helvede, altså med de der major i dag, du kan jo ikke gøre noget, altså det er fandme svært, altså de er også mennesker, vi laver fejl alle sammen, og de har også behov for en gang imellem at komme ud og gøre noget, de ikke skal måske, og hvad ved jeg ikke. Og det kan give lidt paranoia jo. Ja, altså. Ja, okay, på den måde, så du godt kan få paranoia i forhold til, skal jeg hilse her? Ja, lige nok, fordi så trækker du dig lidt mere, så undgår du de der ting, fordi så kan du tage et billede, hvor du enten ser dum ud, eller hvor du gør, altså hele tiden. Ja. Altså, så det er jo blevet meget voldsommere, det pres, der er kommet meget de sidste 10-20 år, i forhold til, hvad du var vant til dengang. Meget vildere. Altså. Ja, hvor de skal beskytte sig stadig i højere grad. Ja. En ting er selve det pres, der er på en professionel fodboldspiller. Altså. Mm. Da jeg spillede, kunne jeg jo spille på Næstved Stadion og have lavet en fejl, og så ham, den lokale reporter, han var på hende pølse op i, så han så det engang. Så det kunne være, at engang stod i avisen dagen efter. Hvor i dag, jamen, så kommer det super slow i 6 forskellige vinkler hele ugen, 12.000 gange. Så hvis du mentalt ikke har lyst til at se det, du kan næsten ikke undgå at se det. Altså. Så der er også noget i det der, der er, altså, der er det, jeg har kæmpe respekt for fodboldspillere i dag, altså, de er virkelig... Og det er jo sådan et helt nyt kapitel, vi kan tage næste gang i forhold til det mentale og mental træning, coaching, altså at bygge de her unge fodboldspillere op til at være modstandsdygtige, og kunne begå sig i hele den her verden, og samtidig både at kunne præstere onsdag søndag, men samtidig også være en rollemodel og kunne tage hånd om andre, kunne vise en vej, fordi man har positionen. Jeg har stor respekt for projektet på den måde. Og det er jo også det, vi har sagt. Også vi har jo vores fodboldfuld, som Brian og jeg stadigvæk, som er et socialprojekt, de ligger i Gentofte. Hvor Christina, som har stået for det, hun har jo lige fået tilkendt en pris i kommunen for bedste initiativ. Og de vil faktisk åbne 2 skoler mere. Og det er altså med 3 fuldtidslærer på hver, så det er altså 1 million eller sådan noget. Og det er der, hvor I blandt andet går ind og laver uddannelse for nogen, der måske ikke er kommet. Det er nogen, der altså måske har det svært. Det kan være nogen, der har ADHD, det kan være nogen, der er ordblinde, og det kan være, de har det, nogle udfordringer hjemme, socialt og alle mulige ting, skilsmisse og... Og de, altså, vi har haft 3 klasser igen nu, ikke, som er gået hele vejen, og de er kommet på gymnasiet, de er gået alt der. Der er jeg bare nødt til at sige, ligesom det har været dengang vi var sammen, ligesom du har sagt hej til de små børn i OB, da du spillede der, ligesom du nu gør det med Fulton og gør så mange andre ting. Prøv at tænke sig, hvor mange der er blevet påvirket af dig, som du godt kunne have gået forbi, eller ikke havde igangsat det her projekt. Ja. Så når du sidder her på bænken med mig, og er gået med i El Campio, for det er du også. Du har, jeg har ikke leveret så meget, der er så kommet noget andet i vejen, men sådan og det er jo helt, men vi er der hele tiden på en eller anden måde. Forståeligt. Så er der lidt fodboldfabrik og sådan noget, der kan bruges til det, så det er jo fint. Ja, så jeg ved, at så snart at du har overvundet den her, så vil du også involvere dig mere, og så er du meget velkommen. Ja, det vil jeg.
Det vil jeg også glæde mig til. Men jeg vil godt lige slutte i forhold til det der med hensyn til, til fodboldfuldsen, som egentlig også svarer til det, vi gjorde på Laudrup Høge. Det er jo bare essensen af det, der lagt det ud. Og det er jo, det handler ikke om at lave dygtige fodboldspillere, det handler om at lave gode mennesker. Mm. Altså, og nu skal det ikke lyde så heldigt, men det handler om, at de der drenge, de kommer ud med en uddannelse. At de har det lille frø, at de elsker fodbold, og de er sgu ikke specielt gode alle sammen. Nogle er gode, og nogle er mindre gode, men de alle sammen brænder for det. Det vil sige, så har man et lille frø, man kan tage fat i og inspirere dem på det. Og når de også kan den dribling der, så kan du sgu også i klasseværelset lige lære den her matematik-ting. Og hvis oven køber den samme, der står i klasseværelset, som også på banen, så tror jeg, der er en god energi i det. Og det er jo det samme, I gør, kan man sige. Det er det. Så der er rigtig meget. Det er, der er så god sammenhæng i, at du har valgt at gå med i El Campio, fordi med det livssyn, du har, der deler du alle vores værdier. Og jeg ved, at den dag, du kommer ud og ser vores børn i øjnene, ja, så vil du være pavestolt af at være med. Ja, ja. Ja, det vil, vores to keepere vil elske at lige at stå med. Ja, det kunne være fedt at se. Kan de noget? Hvad de ja, ja, de, nå, de er dygtige. De er 12 og 8 år, så de er stadigvæk nogle unge fyre. Ja, ja. Men de går til den. Ja, det er fandme dejligt. Lars, jeg er rigtig glad for, at du er med på El Campio-holdet, for at du havde tid til at være med her. Det er også. Og godt at se dig igen. I lige måde, mand. Godt. Det er godt. Hej, hej.